Modul 1, opgave 2, Keplers love. Her der ser vi solen med jorden i et kredsløb omkring. Så det er jordens bane. Det her, det er nogle punkter, der bliver taget hvert 3. sekund, for at vise nogle afstande, jorden har gjort sig på det her antal tid. Der kan man se, at det laver nogle farvede trekanter, som man kan se herover. Det er arealet af trekanterne, som er det samme. Jorden har en excentricitet på 0,02, det vil sige jordens bane her. Den er en lille smule ellipseformet, det vil sige, at det her punkt herovre er trukket en lille smule tættere på solen. Eller man kan sige, at solen er trukket en lille smule tættere på det punkt herovre. Så afstanden herfra og derud er ikke det samme som herfra og derud. Planeten med den laveste excentricitet, det er Venus. Der kan man se, at den har en excentricitet på 0. Det vil sige, at det er næsten en helt cirkulær bane, den kører i. Bevæger sig i. Den planet med den højeste excentricitet, det er Pluto. Og der kan man se her, at den bevæger sig tættere og tættere på solen i en ellipse, en meget, meget tydelig ellipse. Og der kan man se afstandene her, det bliver længere og længere, jo tættere den er på i forhold til herover. Det er stadig per 3. sekund, per 3 sekunder, den tager et punkt. Der kan man se, at afstanden er meget små her, mens de er store her. Det vil sige, at den laver et areal i en trekant, hvor arealet er det samme. Og det vil sige, at den er nødt til at hæve hastigheden her, når den kommer ned tættere på solens tyngdekraft. Det er ligesom et loop, hvis man kører op et loop i Tivoli. Så kommer man op, kører langsomt og så ned. En komet, den her har en excentricitet på 0,8. Det vil sige, det er meget, meget. Der kan man se, hvordan den hurtigt kommer forbi. Så er jeg blevet bedt om at sætte timeintervallet ned på 3 sekunder. Det er rigtigt. Og så jordens excentricitet op på 0,4. Og så lige starte den. Lad den køre en omgang, så vi kan se formen. Vi kan lige stoppe den her. Der. Herfra og herover til solen, det vil sige midten af de her 2 punkter, det er det korteste punkt, sådan cirka. Det korteste punkt fra solen og over til jorden. Det er på 10 mm, har jeg målt det til med en lineal på skærmen. Mellem punkterne her, der er 15 mm. Det vil sige, at den bevæger sig 5 mm per sekund herover. Herover kan man se, der er 3,7, 37 mm fra midten af solen over til banen i midten af jorden. Og der er 0,4, altså 4 mm her afstand. Det vil sige, det er 3, altså 4 divideret med 3 sekunder for at få, hvor meget den bevæger sig på 1 sekund. Det er 1,00 eller 1,33333 mm, den bevæger sig per sekund her, mens det er 5 mm per sekund herover. Og arealet af hele den her trekant er det samme som herover. Og det er Keplers anden lov.